Vi befinder os i den lidt forfaldne have til Sostrup Slot på Djursland. Et slot, der i mange år har været drevet som nonnekloster, men nu er blevet forladt af nonneordenen og har stået tom et par år. Og vist nok er blevet opkøbt af en amerikansk rig kvinde, vist nok ikke en mand. Og det bliver lidt spændende at se, hvad der kommer til at ske med slottet nu. Det er sådan allerede begyndt at bære lidt præg af forfald. Jeg ved ikke, om man kan se det på billederne, men den skyggevendte gavl bærer lidt præg af, at der er løbet fugtskjolder ned, og slotstårnet deroppe har plastik i nogle af ruderne i stedet for glas, og i de øverste vinduer på tårnet, der mangler der glas. Slotsdammen kunne også godt trænge til at blive renoveret, men det bliver lidt spændende at se, hvad de nye ejere vil gøre ved det her fantastiske sted ved Gjerrild på Djursland. Den pågældende nonneorden har ligesom været præget af nogle doktriner omkring at leve i stor isolerethed. Men ikke desto mindre har der været afholdt kursusvirksomhed i mange år. Det har egentlig været et velbesøgt og skattet sted. Grunden til, at nonneorden, klosteret er ophørt, skyldes måske dels aldersfordelingen på nonnerne. Det er jo nok ikke så attraktivt at blive nonne, som det var i gamle dage, og måske slet ikke i sådan et ikke-katolsk land som Danmark. Medvirkende til ophøret har også været en negativ presseomtale i forbindelse med, at den ældre søster, senil søster, døde under omstændigheder, hvor der i hvert fald har været rejst tvivl om hvorvidt der måske kunne have været tingene kunne have håndteret på en anden måde. Det var noget med en kold vinterdag, hvor hun så har været udelukket for noget gudstjeneste og så har været eksponeret for kulde. Men under alle omstændigheder et spændende sted. Haven omkring er præget af religiøse symboler, og det virker også lidt som om, at man ikke ligesom har kunnet ende og fælde nogle af de gudstræer, som er kommet op. Det er sådan meget tilvokset. Men det kan være, at det med de nye ejere bliver revitaliseret. Foreløbig ser der ikke ud til at ske særlig meget, men der er dog lidt præg af vedligehold rundt omkring. En Kristusfigur. Det er en lille lund i slotshaven her. Et udendørs alter. Masser af store gamle træer. Slottet ligger inde bagved fine bøgetræer der. Endnu et religiøst ikon her i slotshaven. Det er jo ikke den danske tradition for Guds tilbedelse, vi ser her, men alligevel ganske interessant. Midt i den fine have omkring slottet. Slottet set fra forsiden. Hovedbygningen her vender mod vest. De træer, der ikke er sprunget ud her den 15. maj, det er asketræer, som typisk kommer lidt senere end resten. Nonnerne fik også bygget en stor og imponerende kirkebygning. Umiddelbart i nærheden af slottet, der ligger herovre. Det står også tom nu. Det er sådan meget magisk, fordi at det er sådan lige sådan på kanten
jeg vil ikke sige forfald, men altså i hvert fald, at naturen lidt har fået lov til at passe sig selv i et vist omfang. Men det er ikke forfald, altså græsset er slået her for nyligt, og jeg tror, det er de nye ejere, der passer det. Blomstrende træ. Og herom står der et rigtig stort platantræ med en ret fantastisk knurret stamme. Der er i hvert fald nede ved roden er det 1,80 eller sådan noget langt. Og knurret struktur hele vejen op. Det er store træ. Det er også sent med at springe ud. Imponerende stammestruktur her. Sostrup Slot. Nærheden af Djursland på Djursland. Der er en del tilbygninger til slottet. Jeg tror egentlig, det er der nonnerne i sin tid boede. Heroppe er der også længere, der blandt andet har været en del af stedets kursusaktivitet. Det ligger ikke så langt fra havet. Gjerrild, Nordstrand, badestrand, og der er også godt fiskeri ved Gjerrild Klint. Så et spændende sted. Lad os håbe, at de nye ejere bevarer offentlighedens mulighed for at se Slotsparken her. Måske også giver adgang til slottet. Det er interessant at se, hvad der kommer ud af Sostrup Slot med tiden. Der kommer vist en postbil. Er vi på vej væk fra Sostrup Slot af den nordvendte Kastanjeallé. Det har regnet utrolig meget her de sidste 14 dage. Det her det er den første dag med fuld sol, den 15. maj 2014, så der er simpelthen fugtigt rigtig mange steder, vandpytter. Men altså, det betyder, at en frodighed af grønt, som også kommer til at vare ud igennem juni måned, hvor der i Danmark tit kan blive så tørt, at det hele det visner og begynder at blive gult. Kurs syd mod Grenaa. Tak for besøget fra Gjerrild.